I dag der er vi oppe og besøge Risgården oppe ved Skals. Det er Hobro Ungdom, som har fået lov at holde arrangement heroppe i aften. Jamen, vi er jo faldet lidt på røven over, hvor mange der er kommet, og vi har været knap 400 deltagere her i aften. Ja. Jamen, min rolle har lidt været tovholderen og det at have kontakten herop til. Og mest af alt været den, der har budt velkommen og takket af. Ja, det har jo en masse gode folk sammen med mig i bestyrelsen, som har kunnet tage sig af nogle af alle de andre ting. Ja. Jamen, det er et decideret landbrug. Vi laver det er vores hovedformål at producere ris. Det er der, vi lægger vores mest af vores energi, og så driver vi lidt maskinstation og vognmandsforretning for at holde tingene i gang. Jamen, det er jo vores unge mennesker, der skal ud og se noget, hvordan vi gør, og det er også dem, der skal drive fremtiden. Så det er rigtig fint at vise frem, og så også at se, at de har interessen. Så det er simpelthen for at formidle landbruget, at det er faktisk et godt sted at være. Vi kommer ned fra Vestjylland af. Det er fordi, at Risgården det er en gård, der har udviklet sig rigtig meget, så vi vil gerne op og kigge og kigge, hvad de har grej og sådan lidt. Ja, ud og kigge noget grej, og så komme ud og møde nogle andre mennesker i forhold til, hvad man normalt ser. Det er jo ikke så tit, vi er heroppe, så det er rart at komme ud og se noget andet i forhold til, hvad vi har derhjemme. Jamen, der er jo nogle Holland-traktor, og så er der jo nogle Fendt-traktor, noget. Det er egentlig mest maskiner, men det er jo spændende nok i hele bedriften. Ja. Jamen, jeg er enormt glad. Det har gået over al forventning, og der har været rigtig mange, og folk har været super søde og virket til at hygge sig, så det har sgu været dejligt. Ja.